En af vores bedst sælgende belægninger her i de sidste måneder har været Andro Duo White Sponge belægningen. Den er populær, fordi der er fart i den. Den er sjov at spille med, men den løber ikke fra en, den er stadigvæk god kontrol i. Den har vi nu sat på et godt all-round træ, det her Inzone Safe, som er også har været meget populært. Og det der kommet rigtig, rigtig godt bat ud af. Det er ikke så hurtigt som nogle af de tensorløsninger, som mange vælger, men det har lidt mere liv end almindeligt med bat med traditionelle belægninger. Man skal ikke tage fejl af battet. Det er et tensorbat. Der er katapulteffekt i belægningerne. Så en vis øvelse er påkrævet for at få det optimalt ud af battet. Men især med 1,7 mm får man altså rigtig god feedback, så man har mere kontrol og styr over spillet. Så battet er godt til dem, der sådan, gerne vil have et bat, der kan lidt med liv i, som er sjovt at spille med, men som ikke er for vildt og for svært. Så super god løsning til seniorspillere, ungdomsspillere, som vil have et godt og lidt hurtigt all-round-bat efter at have øvet sig nogle sæsoner. Eller bare til den rutinerede spiller, som gerne vil have et nemt og sjovt bat at spille med.